Jeg tænkte, at jeg i dag her på kanalen vil prøve mig af med noget lidt anderledes content, netop fordi, som I kan se på titlen og som I kan se på skærmen her, så er der den her nye SBC med Pedro ude, som faktisk udløber sådan faktisk her senere i dag om 8 timer. Og jeg har længe tænkt på, at jeg egentlig gerne vil prøve at lave den, fordi jeg synes egentlig, at kortet ser rimelig sjovt ud. Og den er ikke, altså, den er selvfølgelig, den er lidt dyr måske, men ikke sådan voldsom, synes jeg. Der er fem, hvad hedder det, challenges i alt, hvor du først, den er easy. Du skal bare bygge en trup med 11 spillere, som er guld og har 30 holderen, super easy. Så skal du klare den her, hvor du igen skal have 11 guldspillere, men de her skal være sjældne. Så skal du så have et trefish rated hold med en, hvad hedder det, en team of week spiller. Et hold med en Premier League, en Serie A-spiller og 84 rating, og til sidst en spansk spiller med 85 rating. Så det kræver selvfølgelig lidt, men ikke noget, vi ikke sådan rimelig easy burde kunne klare. Og vi får også nogle pakker samtidig med. Jeg synes, det er lidt svagt, at I, du ikke kan sælge pakkerne, at de ikke kan handles. Det er come on, EA. Altså, stop med at være nogle pussies. Her der har vi en to-spillerpakke, en to-spillerpakke, en lille elektronspillerpakke, en guldpakke og en premium guldpakke. Og det er også det, der gør det endnu værre, det er, at pakkerne er jo virkelig, virkelig dårlige. Altså, pakkerne er virkelig dårlige. Så hvorfor fanden kan du ikke sælge dem? Det er også sådan en helt anden snak. Lad os bare komme direkte i gang. Vi skal starte med at lave den første her. Og vi skal bruge en helt almindelig guldtrup. Og altså, du skal ikke nærmest ikke bruge noget kemi også. Så det er ikke fordi, de behøver at have links. Så det er vel lige før, man bare skulle lave sådan en... jeg ville sige, at det kunne være et tip til, hvordan I selv skal klare den derude. Men den her video kommer sådan ud lige inden den er udløbet. Den udløber sådan klokken 19 i aften. Så hvis I er hurtige, hvis I mangler nogle tips, og gerne vil klare den SPC, så kan det være, at I kan få noget hjælp her i hvert fald. Men I don't know, jeg er ikke ligefrem eksperten til... jeg er ikke ligefrem SBC-eksperten, det vil være sjovt at sige i hvert fald. Så ja, men altså, jeg tror virkelig bare, det er bare at flække alle de lavt rated guldspillere ind, som vi har. Vi kan smide om herinde, smide Thelane, ja, selvfølgelig venstre midt, hvad har vi her? Harit, fint nok. Højre angriber, det har vi nok ikke noget af. Så skal vi nok lige have fat i en venstre eller en højre wing i stedet for. Det burde vi have. Og det har vi også, vi har med Garcia. Og venstre wing har vi. Hvordan han dem der? Smider vi ham her, Pjaka ind, og til sidst angriberen igen, hvad som helst. Og det her, det burde honestly give nok kemi. Det gør det også 42, og der er ikke et eneste link på holdet. Så ja, fantastisk. Vi indsender truppen. Allerede en done, så har vi 4 tilbage. Inden vi kommer helt videre med videoen, så vil jeg lige hurtigt give et kæmpe stort tak til min sponsor her på kanalen, som er Eneba.com. Eneba, jeg har nævnt dem før, men igen, for jer der måske ikke er med på det, det er en hjemmeside, hvor du kan købe spil, koder til spil, alt muligt. Altså, der er legit over 20.000 produkter, de har derinde, og det, altså, der bliver ved med at komme flere og flere. Der er mulighed for at købe til, du kan legit tænke, jeg vil gerne købe det her, men det har de nok ikke, så går du ind og kigger, jo, de har det. Altså, det er faktisk ret vildt. Så hvis du mangler noget, hvis du stadig er typen, der spiller Fortnite, det gør du. Men endnu bedre, hvis du rent faktisk er typen, der gerne vil lægge nogle FIFA points ind og så videre, jamen så har de PlayStation Network koder, du kan købe derinde, hvor du får koderne instantly, og de har en live support 24/7, du kan skrive til, hvis det andet er, der skulle gå noget galt også. Så ja, what's not to like? Og noget, jeg synes, der er virkelig, virkelig fedt, som jeg også har nævnt for, det er det her med deres Trustpilot score, som er noget, jeg går rigtig meget op i, hvis jeg rent faktisk skal reklamere for nogen her på kanalen. Altså, det skal ikke være nogen, der, hvor de ikke har fået så gode reviews, fordi det scammer os eller sådan noget. Det her, det er 100% legit. Altså, I kan trygt stole på det og handle derinde. Endnu bedre, hvis I bruger rabatkoden Krause FIFA, så får I 3% rabat på alt, I køber. I kan bruge den lige så tosset, I vil. I kan bruge den på alt, I køber derinde. Virkelig, virkelig lækkert. Og ikke langt ved det, hvis I bruger rabatkoden Krause FIFA, og I får den 3% rabat, så støtter I også mig samtidig. Så ja, det er jo en win-win. Så jeg er stor skud til Eneba. Der er link ned i beskrivelsen. Hop ind og tjek dem ud, hvis I står og mangler et eller andet til jeres gaming. Og ja, så altså, har der faktisk meget at sige, end selvfølgelig bare lad os komme tilbage til videoen. Og den her, der tænker jeg faktisk, man kan køre sådan lidt samme procedure. Altså, det er vel igen også bare, at du går ind og sætter den sådan, at det er lavt til høj, men så vælger du bare lidt at skvære guldsjælen i stedet for easy. Altså, det er da ikke så svært. Ortega smider vi ind. Højbak, hvad har vi? Ham her, Wilson, Mafana, eller fandt, hvad han hedder, det så jeg ikke engang. Vi skal nok ikke bruge ham, der er meget pace, ham jeg gang hjemme. Sådan der, yes. Venstrebak, hvad har vi? En Sanusi, som har rødt kort. Så ved du hvad, det er faktisk lige før, vi faktisk bare kunne smide ham ind. Kan man det? Kan man bruge spiller, der har rødt kort? Fordi det lige gør, altså, vi skal bare købe en ny i stedet for. Det gør vi sgu, ja. Fint nok. Vi gør det sådan. Og så tager vi ham her, Chara ind. Offensive midtbane. Yep. Ja.
Og så mangler vi bare lige to angriber, hvor vi kan smide Boateng og Keita ind. Og det burde også give rigtigt, og det gør det også, det giver mere end rigtigt, fordi vi har masser af kolde kæft. Jeg spiller på fucking Chikimi. Ja, intet problem. Let's go. Sender ham, eller sender holdet ind. 2 ud af 5 done. Se, nu kommer vi så til lidt af det sjove, fordi vi skal bruge noget rating på det her. Eller ikke noget, jo, vi skal bruge rating, vi skal også bruge kemi. Så vi kan ikke bare smide alle mine højrated spillere ind, vi skal også sørge for, at de sådan nogenlunde linker op til hinanden. Jeg ved, jeg specifikt har gemt, jeg er rimelig sikker på, at jeg har gemt en inform spiller. Please, jeg har det. Jeg har ham her, Wendell. Jeg har ham her. Det er vel, altså spørgsmålet er om Wendell. Vi kan nok godt få det til at fungere, hvis vi smider Wendell ind. Kan vi det? Det ved jeg ikke, det ser vi lige på. Men spørgsmålet er, hvordan vi ellers skal klare den her faktisk. Fordi som sagt, de skal gerne sådan kunne linke op til hinanden. Lad os nu lige prøve hurtigt. Vi skal bare køre noget Premier League en gang. Så kan vi tage den derfra i hvert fald. Shit, her er vi allerede lidt fucked. Ricardo Pereira måske. Spørgsmålet er, hvor meget han går for. Fordi hvis det ikke er sådan voldsomt meget. Ellers er der måske bedre højre backs, vi kan bruge. Nej, lad os prøve at starte med Ricardo Pereira. Ikke fordi det gør så meget. Vi har til det i klubben, hvis det endelig er. Eller vi har coins til det. Vi skal også sådan her i stedet for venstre bakken. Og der bruger vi jo så ham der, Wendell. Højre midt. Ja, nu er vi allerede lidt presset, kan jeg se. Rodri kunne måske ikke være helt dum. Men lad os se, hvad vi har midtbanespillere her generelt. Okay, det er faktisk Rodri. Jamen, lad os lige starte med en Dombele. Og nej, så har jeg smidt Neves ind i stedet for der. Og så en Dombele herop. Jeg ved godt, vi bruger spillere, der er under rating, men det er egentlig bare, så vi sådan kan tage den derfra og se, hvad vi skal sådan erstatte. Nu gør vi sådan her. Så vi mangler lige et par spillere. Vi har, altså, kemien burde ikke blive noget problem her i hvert fald, men lad os lige se så. Her kan vi da bruge. Vi kan da lige smide en Hakim Ziyech igen. Og hvis vi så også lige smider Ben Chamberlain på venstre midt. Altså, det er vel lige før, at det giver høj nok rating. Der er måske lige nogle stykker, der skal skiftes ud. Vi mangler en enkelt rating. Okay, det får vi lige hurtigt fikset. Bum. Sådan der. Easy. Det var bare lige at smide Rodri ind i stedet for. Det er done. Jeg ved godt, jeg bruger Rodri og Ricardo Pereira på mit hold. Det var det der squat-billeder, jeg lavede her den anden dag. Men, altså. Vi kan altid købe dem igen. Så har vi den næste her. Og her skal vi ikke bruge nogen Team of the Week-spillere. Til gengæld skal vi bruge et 4-4-rated hold. Så det skal nok blive rigtig sjovt. Jeg tror faktisk, vi bliver lidt presset her måske, men lad os da se, hvad vi kan. Fordi spørgsmålet er, jeg tror ikke engang rigtigt, vi har. Altså hvis vi bare kigger, hvad jeg har i klubben af sådan højt rated CA-spiller, så kan I godt se, at det er ikke så imponerende. Og Premier League har vi jo sådan lige brugt allerede en hel masse derfra, så jeg ved ikke engang rigtigt, om vi kan gøre noget med dem. Men vi kunne måske. Altså spørgsmålet er sådan, hvad har vi ellers af højt rated spillere? Det vil egentlig bare tage den derfra. Det kunne være noget, faktisk godt kunne det være noget La Liga, vi skulle prøve at køre med. Det tror jeg, vi prøver at gøre. Okay, så det her, det er, hvad vi kan diske op med indtil videre. Så nu skal vi bare lige have fået den der Premier League og Serie A-spiller ind. Og det er faktisk ikke noget problem, fordi altså, kemien, sådan, den får vi anyways. Så det bliver ikke et stort problem. Så hvis vi nu bare lige ser, hvem var den højeste rated spiller, vi havde fra Premier League? Det er nok en spiller, jeg ikke kan smide ind. Ja, det er Lukaku, han rører sjovt nok igen, men der er sådan en John Stones for eksempel, selvom, altså det, rating burde dog være højere, men lad os nu lige se på det. Og så skulle vi have en fra Serie A også, hvem fanden har vi her? Der har vi en, vi har ham her, Brozovic. Okay, se, hvis man for eksempel gjorde det sådan, at vi valgte at smide en der, og en der, så er det faktisk kun ratingen, så. Ja, sådan en som keeperen er oplagt at skifte ud for eksempel til at starte med. Okay. Det var faktisk. Det gav faktisk nok bare at smide Kjellan Arbas ind. Han koster sådan 12k. Legit, han burde ikke være meget mere end det, vel? Så lad os. Jeg tror egentlig bare, vi køber ham. Og bum, det her med done. Sender den ind, og så mangler vi faktisk kun at lave en. Vi mangler faktisk kun at lave en enkelt. Hvad hedder det? SBC nu. Og det er så selvfølgelig sjovt nok også den dyreste, vi slutter af med. For der skal du bruge et 85 rated hold, mener jeg. Ja, så. 85 rated hold og en spansk spiller på, så det er jo bare igen om lige at få de der højt rated spillere ind. Jeg tror igen at kigge efter i klubben, sådan, hvad har vi af højt rated spillere, vi kan sætte ind til at starte med. Fordi jeg ved nemlig, at vi burde have nogle stykker fra Bundesligaen for eksempel, som kunne sådan trække det lidt op, som vi kan se her. Så altså, det kunne være en mulighed. Også fordi vi skal sørge for at have kemien, kan man sige. Fordi hvis man kigger på sådan resten af vores klub, så er det sådan primært
der er lige lidt for PSG, der er lige lidt for sådan, fra den spanske liga måske. Men det er sådan primært spansk slash Bundesligaen. Så lad os starte med bare at smide alt, vi har ind fra Bundesligaen, og så tager vi den sgu derfra. Ja, okay. Skal jeg være helt ærlig, så troede jeg faktisk... Jeg tror, jeg har overvurderet en lille smule, hvor meget jeg faktisk gade, fordi som vi kan se, vi har sat det ind her, kun 82 rating. Så ja, vi skal virkelig ud og have kigget på, hvad man ellers kunne få. Altså igen, det handler om, fordi jeg har sådan lidt cheap spillere ind, fordi du kigger også på holdet, der er mange sådan, altså du har, altså alle de her 81 rated, altså ja, det er jo sjovt, ikke? Alt for lavt. Så gerne, at du har noget lidt højere, så lad os se, hvad man kan finde af concept-spillere, så prøv at få dem ind, fordi, altså det er jo lige før, det kommer an på, hvor meget sådan nogle af de der spillere går for, fordi der er jo sådan en som Manuel Neuer for eksempel, som burde trække det sådan rimelig meget op. Det er faktisk vildt det her. Lewandowski går for 43k. Hvis du sætter ham ind, så får du 92 rated spillere ind. Altså, det er, hvordan kan han kun gå for 43k? Jeg fatter det ikke. Det er sindssygt. Når jeg går for 41k, altså han er også en mulighed. Sådan en som Thomas Müller for eksempel, han går sikkert ikke for noget som helst. Altså, det skulle ikke under, at han ikke går for en skid. Ja, 9k. Ja, tak. Jeg tror da nok lige, vi prøver at sætte ham ind for eksempel som en spiller. Altså, der er også en målmand Castiles for eksempel, som jeg også pakket. Altså, han kan umuligt gå for sådan mere end 10k max. Man går for 6k. Jesus Christ. Der er også Mats Hummels. Okay, der er faktisk mange gode her. Mats Hummels. Kan man sagtens vide, hvad går han for? Skal vi se en gang her? Han går for 6,5k igen. Hvad med sådan en som Marco Reus går for? Han går for 4k. Hvis vi nu sætter de fire spillere ind, hvad rating ender vi så på? Burde være sådan relativt højt. Vi skal sørge for at have dem i stedet for vores 81 rated spillere selvfølgelig. Allerede Mats Hummels trækker der op. Hold da kæft. Okay. Sådan der. Yes. Castiles. Ui, vi har næsten rating. Spørgsmålet om Marco Reus giver det? Nej. Vi mangler måske lige en enkelt højere spiller. Hvad med sådan noget som Radetzky ind herop? Det er så tæt på. Okay. Det hjalp faktisk bare lige at sætte en enkelt mere ind. Enten Gulacsi. Ellers Sommer kunne man bruge her. De begge to, ja, Gulacsi går for 3,8k. Sommer tror jeg næsten går for mindre for alle sammen pakker. Man går faktisk for at sige det samme. Okay, så det er faktisk bare de her spillere, vi skal ud og som vi skal ud og have købt. Og således er vi altså done med den, som vi kan se her. Vi fik den klaret, fik købt alle spillerne. Det var sådan en lille smule, altså det kostede selvfølgelig lidt coins, men så slemt var det heller ikke. Så ja, vi sender den ind. Bum, så vi kan se. Vi er done. Premium guldpakke får vi, og endnu bedre. Vi er done med hele challengen. Let's go, baby. Hvor er det der? Hvorfor? Der mangler et ikon. Oh my god, hvor antiklimatisk EA. Nice one. Nå, vi får Pedro. Flashback Pedro. Kortet ser decent ud. Det er vanvittigt. Og nu har jeg givet, altså jeg har jo ikke givet så mange coins for det. Jeg måske købt spillere for i alt, hvad sådan 30, 40, 50k måske. Men alligevel. Jeg har så også brugt mange spillere selvfølgelig, men vi har ham altså her. Esco, Pedro, Rodrigue. Okay, det er bare grænsen, at de giver ham den. Det er bare grænsen, de giver ham den. My man kommer, what the fuck? De nåede at zoome helt ind på kortet, før han kom helt derhen. Og så, okay, nice, ja, det var okay. Let's go, Pedro. Easy. Nå, nice. Glemmer faktisk sygt meget til at bruge ham. Så ja, her har vi ham. Han er altså done. Han er med. I klubben. Vi er faktisk ikke helt done endnu, fordi vi har lige nogle pakker, der skal åbnes. Vi har nogle to spiller packs, hvor der er to kort, hvor kun en af dem er sjældent. Og jeg ved ikke engang, om det er to garanterede guldspillere, så det er faktisk lidt skidt. Okay, vi får i hvert fald en rare guldspiller. Hey, vi får Torben Hazard. Kan jeg sige, vi har pakket Hazard? To be honest, det er ikke engang godt længere. Altså, Hazard har været 5-5 rated, han går sikkert ikke for en skid. Så jeg tænkte sådan lige, det var en sjov joke, men nej, det er jo ikke engang godt at skrive, at du pakket Hazard. Det er faktisk bare trist. Det har et kæft, det er trist. Nå, anyways, vi har den næste her. Lad os se, hvad vi får. Rare guldspiller igen. Og så jeg tænker, det er garanteret, at du får to guldspillere. Jeg tænkte bare, det kunne være, at EA var sådan, nej, du kan også få sølvspiller eller bronzespiller. Den er okay. Men fint nok. Ja, det var ikke ligefrem det bedste. Så har vi altså, lad os tage, vi har en guldpakke. Lad os åbne den. Lad os se, hvad EA de har i posen til os. Jeg gætter på ikke en skid. Jeg havde fuldstændig ret. Hey, big up, Rob Holding. Så har vi en premium guldpakke. To pakker tilbage. Den her, der kunne godt gemme sig et eller andet. Det bliver... Hino Larsen spiller. Det bliver... Bu, Kaiosaka.
okay, fint, vi får da en rare spiller, det der er altid noget, sådan, altså, eller måske ikke rigtigt. Forrest for Rego, okay, cool. Altså ikke, at det gør så meget, men fint nok. Ja, lad os bare komme videre til den sidste pakke. Og det er altså en lille elektrumspillerpakke. 6 spillere, 3 guld, 3 sølv, 1 sjælden. Jeg har ikke nogen forventninger overhovedet. Det var vist rimelig godt, at jeg ikke havde det. Hold da kæft, 91 pace. Wow. Lad os lige hurtigt se ham. Jeg ved godt, at vi kan sælge ham, men han går heller ikke for noget, så det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Okay. Nå, ja, det var så det for de her packs. Det var, ja, hvis man lavede den her SBC for packsenes skyld, så er man i hvert fald blevet gamet for sygt. Men ja, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Pedro er i klubben. Og jeg kommer til at prøve ham nu. Lad mig høre. Skulle jeg prøve at lave et eller andet med ham? Brug ham en eller anden kamp eller sådan noget der. Hvis I kunne tænke jer at se noget content med, hvor jeg rent faktisk bruger ham, så sig til i hvert fald. Lad mig høre det i kommentarfeltet. Ellers, lad mig høre, hvad jeg synes omkring det her med SBC'er. Er det sjovt at se, at jeg bare sådan laver de her sådan, altså måske det er det sjovt, hvis jeg rent faktisk lavede sådan noget. Jeg ved godt, det er sådan, at det er kun Pedro, men måske hvis der kom en eller anden syg SBC, sådan en play after one SBC eller sådan noget på et tidspunkt. Så lad mig høre, hvad I synes om det i hvert fald. Kunne det være noget, I kunne tænke jer at se her på kanalen? Og ja, andet er der faktisk at sige, end selvfølgelig som altid, tusind tak fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, til I mere. Og vi ses.